Så her er, hvad jeg har lavet i dag. Det har været en meget produktiv dag, men også en meget sjov dag. Jeg startede dagen ud med at lave 10 millioner huller i det her fake læder, jeg har gang i til at lave en kappe. Og ja, det var ved at dræbe min ryg, så jeg tog ned i kælderen, hvor der er en høvlebænk, hvor jeg fortsatte med at lave mange huller. Bagefter så syede jeg med voksnor. Og ja, det var meget mere afslappende, som I kan se, så ligger jeg i sofaen, imens jeg syr. Hvilket i sig selv var meget bedre for min ryg. Derefter tog vi i genbrugen og fandt det her meget cursed klaver. Okay, lad være med at tage mig med i genbrugen, fordi jeg finder alt muligt bras. Okay, I tænker garanteret, hvad skal jeg bruge alle de her oplukker til? Men jeg siger dig, den har tjent hjem alle de oplukker i de her mystery boxes, jeg købte med oplukker. Og der er faktisk nogle lidt cool nogen. Prøv at se den her.